Filmbranchen gennemgik mellem 1930 og 1950 en enorm forvandling, både teknologisk og kunstnerisk. Lydfilm fik sit gennembrud i 1930'erne, hvorimod widescreen og farvefilm kom til i 1950'erne. Samtidig afspejlede genrerne og de filmiske virkemidler tidens samfundsmæssige udvikling. Der var fx musicals fra 1930'erne lige efter depressionen, som f.eks. The Wizard of Oz. Så var der krigsfilm eller patriotiske film efter 2. verdenskrig i 1940'erne, som f.eks. Casablanca. Så var der film noir i efterkrigstiden og science fiction efter den kolde krig i 1950'erne, som f.eks. Forbidden Planet. 1930'erne blev indledt med lydfilm. Allerede i starten af årtiet blev film med dialog og sang standard. For eksempel i Snehvide med de 7 små dværge, som blev lavet i 1937, ses specielt brugen af lyd. Mikrofonsteknologien blev hurtigt forbedret, hvilket gjorde det muligt at producere musicals med dans og sang. Farveteknologien Technicolor blev udviklet i 1932, men var kostbar, og mange produktioner forblev i sort-hvid. Dog markerede film som The Wizard of Oz i 1939 farvefilms potentiale. Vi kan se her, som er i The Wizard of Oz, at kamerabevægelserne er dynamiske i form af traveling. Mise en scene kan også ses i The Wizard of Oz, hvor kostymer, lys og scenografien er vigtige for at skabe imponerende universer, som også kan ses på billedet her. 2. verdenskrig satte sit præg på 1940'ernes filmproduktion. Hollywood producerede både propaganda og krigsfilm, hvor patriotisme og heltemod blev fremhævet, som i Casablanca fra 1942. Samtidig voksede den mørke genre film noir frem. Film noir var inspireret af kriminalromaner og præget af samtidens usikkerhed. Derfor blev der brugt kontrastfuldt lys og skygger, altså low-key lightning, skæve kameravinkler og fortællerstrukturen med flashback og voiceover. Det kan ses i klippet fra Casablanca, at der bliver gjort brug af low-key lighting. I klippet her ses lyset sat fra siden via billygterne, som skaber en god effekt i forhold til den dystre stemning. Teknologisk set blev lydoptagelse og special effects forbedret, hvilket gav nye muligheder i både krigsfilm og eventyrfilm, hvilket især ses i klippet her, hvor der er blevet gjort brug af process projection, hvor skuespillerne blev filmet, mens de interagerede med en filmisk baggrund, så de kunne være i en storstilet setting. Farvefilm blev gradvist mere udbredt, men mange noir-instruktører valgte stadig at bruge sort-hvid for den mere dramatiske effekt. Her er en kollektion af de vigtigste instruktører og skuespillere fra både Danmark og udlandet. Først der har vi instruktører Victor Fleming fra USA, som er kendt for The Wizard of Oz og Gone with the Wind. Så har vi Walt Disney fra USA, som er kendt for Snow White and the Seven Dwarfs. Så har vi George Snevoigt fra Danmark, som er kendt for Præsten i Vejby. Fra skuespillernes side har vi Clark Gable fra USA, som er kendt for Gone with the Wind. Vi har Fred Astaire, som er en ikonisk musikalstjerne, også fra USA, og Ib Schønberg fra Danmark, som er kendt for folkekomedier og tonefilm. Her har vi 1940'ernes vigtigste instruktører og skuespillere. Fra instruktørernes side har vi Michael Curtis fra USA, som er kendt fra Casablanca. Vi har Billy Wilder fra USA, som er kendt for Double Indemnity. Og vi har Bodil Ibsen fra Danmark, som er kendt for De Røde Enge. Fra skuespillernes side har vi Humphrey Bogart fra USA, som er kendt for Casablanca. Vi har Ingrid Bergman fra Sverige, som også er kendt for Casablanca. Og vi har Paul Reichhardt fra Danmark, som er kendt fra danske krigsfilm og folkekomedier.